Jeg hedder Mia. Jeg hedder Thijs. Jeg hedder Louise. Og vi er frivillige i Ventin Esbjerg. Vi skal i dag lave Bean Boozled Challenge, hvor vi har nogle jelly beans, som smager enten godt eller dårligt. Og så skal vi trække en lille seddel om, hvad det er for en jelly bean, vi skal spise. Og så håber vi på, at vi får lov til at smage den gode version af den. Jeg er ret nervøs. Så ja, lad os bare komme i gang. Hvem vil trække den første seddel? Det må Thijs gøre. Det gør jeg så. Jeg får den dårlige bare tanken. Det er du enig om. Det skal måske lige siges, at det er enten en rigtig smag eller virkelig klam smag. Og på den her side står der så smørpopcorn eller rådden æg. Det er den her lille hvide og gule. Og gud. Held og lykke. Skål. Held og lykke. Tak. Er I klar? Ja. Min smager i hvert fald ikke af popcorn. Føj for den. Dog, det smager faktisk ikke så slemt, dengang jeg var korean. Det er helt klam smag. Ew! Ej, det er virkelig godt. Ej, hvad er det virkelig at tage ud af? Og det her med, at vi gør det frivilligt. Jeg må indrømme, at jeg fik rådne æg. Det gør jeg også. Ja, jeg fik også rådden æg. Ja, her sammen her. Det var ikke rart. Nej, Føj for satan. Så tager jeg det næste. Jeg føler mig ikke helt vildt tryg mere. Chokoladepudding eller hundemad, det er Den brune. Skål. Skål. Chokolade. Chokolade. Sådan her. Ej, kan vi ikke få nogle flere der? Ej, den var jo ret god. Det kunne jeg godt leve med. Den lå ikke så Dem slemt. kunne jeg godt have i 6 her i stedet for. Det får den bare ikke mere. Skal tage den næste. Nå, ja, jeg fik chokoladepudding, og det gjorde de 2 andre også. Ja. En god. Lemon eller nyklippet græs? Det er den grønne. En grøn. Ej, hvor var vi? Nyklippet. Er I klar? Ja. Nu. Lemon. Lemon. Hedder du spiser græs? Nu. Det smager, det var faktisk ikke engang slemt. Ej, råd, jeg synes, det er En rød er det var klam. Føj. Men den er faktisk ikke slemt, den der. Ja. Ja, den der smag, der kommer ud af den af. Jeg bliver efterhånden. Ej, smagte helt tør. Bare din sommerbrød. Hvad fanden? Tutti frutti eller... Stinkende sokker. Der er så stinkende sukker. Sokker. Det er den lille lyserøde med farveprikker. Den her. Ja. Det passer godt til farven. Skål. Skål. Tutti frutti. Tutti frutti. Sokker. Yes! Tutti frutti. Ej, nej. Den tror jeg suger på det, for den smager ret godt. Jeg er typer. Den smager bare pisse godt. Men sokker smager ikke særlig godt. Men det er ikke lige så slemt som rådden æg, vil jeg så sige. Den smager som en mælk. Kunne jeg ikke gemme den til sidst? Nej, lidt med det chokoladepudding. Det ville jeg godt have haft igen. Ja. Okay. 2 tilbage. Og så har vi en surprise til sidst. Fersken nu. Fersken eller opkast. Det er den orange. Okay. Hvordan smager det egentlig, tænker jeg? Skål. Er I klar? Jeg fik fersken. Fersken. Nu gør han fersken opkast. Man får det så dårligt op. Det må edderhånden være svært at synke, tænker jeg lidt. Hey, Einhald, du snus. Ej, det kan jeg ikke. Ej, jeg kan ikke lide maven af det.
så den der. Jeg er glad for min smagte fersken. Sammen her. Ej, tak. Prøv at lugte. Prøv nu at lugte med den. Prøv at lægge mærke til, at der var kun én plet på min. Lige var der mange pletter på. Der var mange pletter på min. Nå, okay, jeg troede måske, det var en god måde at finde ud af det på. Den kan ikke anbefales. Ej, Nå, hvad er det sidste så? En lille hvide pille. Kokosnød eller vådservietter? please, det er vådservietter, så min mund den smager. Skål. Skål. Vådservietter. Vådservietter. Det smager faktisk godt. Ja, det smager overraskende godt. Og hvad er den anden smag, må det være? Ja. Og den Den her anden er er kokos. Jeg skal aldrig nogensinde have det. Jeg havde servietter igen. Frygt for den. Den smager faktisk godt. Jeg har sådan en sjov smag. Den smager lidt af håndcreme. Jeg Det er jeg nu ved. Håndcreme. Yes, Den smager lidt af håndcreme. godt. Det var alle vores 6 jelly beans, men vi har besluttet, fordi vi har nogen tilbage, at vi får lov til at tage en valgfri fra æsken, så vi kan se, om den smagt den her gang smager bedre end den anden. Og jeg skal så sige det sådan, jeg vælger ikke den, der enten smager opkast. Det er lige før rødne æg var bedre. Jeg vælger i hvert fald ikke rødne æg. Jeg tager sådan en brun æg. En brun, Ja. hvad vil du have? Jeg synes, jeg sådan en her. Nej, jeg tror, jeg holder mig og tager sådan. Så jeg kan finde noget brud den her gang. Jeg tror sådan, jeg vil have. Tag en kun. Så okay, hvad har I taget? Chokoladepudding eller hundemad? Chokoladebåden eller hundemad? Nyklippet græs eller lemon? Hvorfor tror jeg næsten ikke, jeg tog en grøn, det her gik om det. Du må tage nej. Lige meget. Og nu, er klar? Skål. Skål. Lemon. Skål, men. Sidder du lige lidt med lidt hundemad derovre? Nej, chokoladebåden. Damn. Den der opkast i. Den vil Mia gerne tage igen. Nej, det vil jeg ikke. Ja, det var vores challenge. Tak fordi I så med. Og meld jer ind i ventilen. Koster 75 kroner.